Hej. I dag vil jeg vise jer, hvordan man sliber en høvl, når man skal høvle i bambus og lave fiskestænger ud af det. Høvlen kender I. Det er en helt normal høvl, som bruges og har været brugt i mange år. Der er ikke noget specielt ved den, udover den ene ting, at jeg har købt et høvleblad, som er hårdere end de blade, som normalt kommer med høvlen. Det er fordi, at i bambusset er der et materiale, der hedder kisel. Det er det samme, der er i marhalm. Det er det, der gør marhalm meget stift og ligesom lidt skærende. Hele ideen med at slibe en høvl, det er at få den til at blive så spids som muligt, helt ude i den ene ende. Til det, for at sikre, at man sliber ens hver gang, der bruger man det, der hedder en høvlelære. Og det er simpelthen et instrument, som sikrer, at man sliber ens hver gang. Man sliber jo høvlejernet sådan her. Og så kan det ikke nytte, at man nogle gange går sådan her, og nogle gange går sådan her. Med høvlelæren sikrer man hver eneste gang, at man bruger den, at så har man den samme vinkel. Så nu har jeg monteret bladet i min slibelære, og så skal den simpelthen køre på den her måde på nogle slibesten. Der er 3 slags slibesten. Jeg bruger 2 af dem. Den ene slags, det er sten, der ligger i vand. De skal simpelthen være gennemsyret af vand. Dem har vi her. Og så har man nogle andre. Det er et stykke stål, der er meget lige. Ovenpå det er der et klæbemiddel, som der har drysset diamantstøv på. Og det er det, der hedder industridiamanter, og diamanter er jo det hårdeste materiale, man overhovedet kender. Slibesten opdeles efter finheden. Den enhed, man bruger, det er korn. Det vi har her, det er en korn 100. Det er det groveste, man har. Det er, når der virkelig skal høvles noget af. Og så jo højere op man kommer, jo finere bliver det. Jeg har en korn 100 i vandsten. Så har jeg 3 diamantsten, 250, 600 og 1200. Så har jeg en vandsten, en 4000 og en 8000. Og som den sidste en nagursten, som jeg kan bruge ovenpå den fineste, så kommer vi op på 1000. Så i dag, hvor vi bare lige skal have en hurtig gennemgang, der starter vi med at tage en korn 600, for lige at få rettet af, hvis der er noget. Den skal have lidt vand. Det er mest fordi, jeg kan ikke lide lyden, når man sliber uden vand. Så holder man, og så kører man frem og tilbage. Nu kan I høre, der sker et eller andet. Så tager jeg bagefter, efter 600 stenen, der tager jeg en 1200. Kommer lidt vand på. Så tager jeg en korn 4000. Jeg tager den op af karret og lægger den over. Det jeg har liggende her, det er simpelthen sådan et stykke gummidu fra et fiskebassin. Og det er for, at det holder, så det hele ikke kører rundt, og det holder også lidt på vandet. Jeg kører stadigvæk lidt frem og tilbage. I kan høre, det er en anden lyd. Så nu er jeg nået dertil, når jeg kigger, at jeg kan se, nu er den blank. Så jævner jeg den på bagsiden, lige ved at køre bare 1 eller 2 gange frem og tilbage. Sådan. Så tager jeg min korn 10.000. Undskyld, min korn 8.000 og kører frem og tilbage. Og der skal lægges lidt kræfter i. Og nu er det ikke så meget slibning. Nu begynder det mere at ligne en polering. Og så tørrer jeg det lige væk og siger, det her, det er ikke så tosset en dag. Så kan jeg ændre vinklingen, at jeg kan hæve den lidt op. Det gør jeg, fordi det er jo kun det yderste, der skal være skarpt.
Så kører jeg lige et par gange der. Det er nok. Ud på kanten. Og sliber bagsiden, polerer den. Hæver den endnu en gang. Det er så tredje gang, at jeg lægger en ny vinkel. Og det skal bare være sådan. Og der. Og så tager jeg en gang til. Nu er den så skarp, så jeg kan barbere hårene af min arm med den. Men for at få den helt rigtig meget skarp, så lægger jeg, det kunne være en lille stållinjel, her der er det bare et tilfældigt stykke messingliste, som jeg altid bruger, og lægger den, og I kan se fasen, den skarpe her, den knækkede den opad, så kører jeg lige sådan et par gange. Tør den af, og så er den simpelthen så skarp, som den kan blive. Og så kan jeg høvle med den i bambus kvarter. Så går jeg hen og gør det hele igen. Sådan får man høvljern skarpt, og et skarpt høvljern er nødvendigt for at lave ordentlig høvleri, og dermed at lave en ordentlig splitkenstang. Tak fordi I kiggede.